Jeg hedder Signe. Og jeg hedder Ida. Og det Det her her er Grin med os. Og vi skal se, hvem af os, der kan skrige i længst tid. Okay, Ida starter. Nej, vi skal gøre sådan. Okay, 1, 2, 3, nu. Hvad jeg kan høre, det er vanvidshavn! Så er vi færdige med vanvidshavn. Nu skal vi se, hvem der kan stå rundt til længst tid. Uden at falde. Okay, det der, det kan vi komme nu. Okay, Ida, du må gerne stoppe nu. Laver I nummer? Må vi i gang med at filme? Nej, ikke mig. Nej, man kan jo se dig, men...